Hej og velkommen til den her rapport. Martin! Det var ellers ikke så godt. I dag, der skal vi jamme med kazoos. Vi har taget nogle kazoos med, der er navn bag på din. Ja, det er godt. Ej, hvor hyggeligt. Jeg har taget min Mars lejer med. Yes. Og jeg tænker, at lige om lidt, så gør jeg sådan her. Mm. Og så lukker vi begge til øjnene. Ja. Og så siger du stop, ja. Og så stopper jeg, og så bladrer vi op på den, og så yes. Synger vi det. Ja, ligesom en kort tricks. Men kan suge. Er du klar? Ja. Så lukker vi øjnene nu. Stop. Troen er ikke en klippe. Ej, det er lidt kedeligt, er det ikke det? Jeg skulle ikke på kan suge. Er du klar? Så dybt kan jeg ikke gå. Så må du... Så siger det bare... Du lyder som ko. Hvor vil du gerne ligge hen? Okay. Kan du det? Det er det, man skal. Man skal føle den. Kunne vi ikke føle teksten? Nu kører vi igen. Okay. Okay. Nej, det var en. Bladre. Lukker du øjnene, Alberte? Ja. Okay. Stop. Hey, leder. Den kan du ikke. Den kan jeg da ikke. Den kender du slet ikke. Nej, den kender jeg ikke. Det er jo alle de gode sange. Martin, du får lektier for nu. Du går ud og får dig en sangbog, og så lærer du sangene. Ja. Fordi hvis vi skal have mere musik ind i MDF, så er vi nødt til at kunne sangene. Det vil jeg gøre. Tak. Så kan jeg til næste gang, vi skal lave jammen med. Godt, ny sang. Stop. Det er Altlersang. Er det rigtigt? Ja. Nej, hvor fedt. Det skal vi. Det kan vi godt. Vi skal have det der kanonstykke. Tostemmigt. Er det det der lands? Ja. Ej, jeg er på sletten. Jeg kan ikke komme så langt ned. Hvad er det? Det er verset. Men skal vi ikke bare... lave kanon. Okay, skal vi lige øve stemmerne? Ja, ja. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige tog dem. Det lyder godt. Det gør vi. Det gør vi. Skal jeg bladre? Okay. Bladrer du altid bagfra? Ja. Så bladrer jeg forfra. Okay. Stop! Okay, den kan du heller ikke. Er du klar? Jeg bladrer igen. Stop!
Nummer 49. Ja, er det fra det sidste dag? Jeg vil bare være i form med krøllet hår. Ja, det er set, det kunne være fedt, hvis du kunne det. Jeg er klar? Ja. Stop! Den kan vi slutte på. Dagen er til ende. Nej, jeg troede lige, det var den der, jeg vasker op hele dagen. Nej. What a coincidence. Hvor du gerne lægge hende? Okay. Tror jeg. Det var simpelthen alt, hvad vi nåede at jamme for den her video. Hvis du vil se os jamme med Boomwaggers, så klik lige her. Og ellers er der ikke andet tilbage at sige, end at vi ses. Hej!